Velkommen alle sammen til dagens pressemøde. I dag fredag den 13. november. Og velkommen til dagens pressemøde, kære lyttere og seere. Vi har nogle forskellige emner i dag, og der iblandt har vi situationen i Grønland og udenfor, og forskellige forhold i forhold til bekymringer omkring juletiden. Og til sidst har vi også politimesteren her. Og til sidst er der selvfølgelig mulighed for spørgsmål fra pressen. Vi vil være 3 i dag. Så på et tidspunkt går Henrik ud, og børn tager over. Det er for at overholde afstandsanbefalingerne, som stadig er det bedste redskab mod smittespredning. Og som det første er det Henrik, der har ordet. Værsgo. Tak for det. Rører nok. Ja, som I også har hørt i medierne, så havde vi jo et nyt tilfælde heroppe i Aasiaat her i den her uge her. Og vi har jo nu haft 3 nye tilfælde inden for ret kort tid. Det er ikke så overraskende med al den smittespredning, der er der, hvor de fleste kommer fra, nemlig nede i Danmark. Og det er jo også den udvikling, vi desværre jo har set i hele Europa og resten af verden, at smitten den stiger meget kraftigt. Og det betyder rigtig meget for Grønland, det kommer vi jo ikke udenom. Vi kan se de konsekvenser, der er, nemlig at smitten også kommer ind i landet. Og det giver os noget bekymring, når vi ser på de nærmeste måneder. Lige nu er det gået rigtig godt med at håndtere den smitte, der er kommet ind. Vi har også været lidt heldige. Ingen tvivl om det. Men vi kan ikke klare, at der kommer rigtig mange flere smittede på én gang. Hvis det sker, så vil der være en rigtig stor risiko for, at Grønland får en epidemi. Og det er for det, vi ved alt i verden vil undgå. Fordi det ikke kun vil give sygdom og død, men også vil ramme Grønland hårdt på alle mulige andre områder. Derfor må vi gøre nogle tiltag nu, hvor vi må prøve at sikre, at vi stadigvæk kan håndtere situationen et stykke tid endnu. Og der er jo noget, der tyder på, at der snart er en vaccine på vej. Det vil sige, at der er mere lyst længere fremme. Men der bliver lige endnu en periode her, hvor vi skal gøre alt i fællesskab for at holde smitten ude. Vi har kigget på, hvor mange der på nuværende tidspunkt planlægger at komme her til landet inden for de næste måneder, specielt omkring juletid. Lige nu er det et ret lavt antal rejsende, der kommer til Grønland. Det er noget under 400 per uge i gennemsnit. Det kommer til at stige voldsomt hen over julen, hvis alle dem, der på nuværende tidspunkt har købt billet, at de rent faktisk rejser frem og tilbage. Det vil betyde, at vi kommer under et massivt pres, som vi vil få rigtig svært ved at håndtere. Og det er også derfor, at vi nu er i den situation, at vi må overveje, hvad skal der til for
at der ikke kommer så massiv rejseaktivitet de næste måneder, og specielt hen over julen og nytåret. Og der er nogle muligheder, som Anna så vil omtale nærmere. Vi siger tak til Henrik. Men inden jeg kommer til muligheder, så har jeg også nogle andre bemærkninger. Før 20. december, dem der vil ankomme før 20. december, kan det nå at blive testet inden jul. Og unødvendige rejser, og at man ikke er færdes blandt mennesker, er det stadigvæk stærkt anbefalet. Og uanset om man er blevet retestet, kan man ikke sikre, at man er ikke smittet. Så derfor skal man helst holde sig inden for disse 14 dage. Og det sidste, der blev smittet, fandt ud af, at det var smittet først efter 5 dage, efter det er kommet. Så derfor skal man, selvom man er retestet efter 5 dage og har fået negativt, kan man stadigvæk blive syg af covid-19. Så derfor, når du ankommer til Grønland, er det vigtigt og det er din pligt at følge disse anbefalinger. Og det er vigtigt, at du som borger har pligt til at holde dig væk fra dem, der er landet til Grønland. Og man kan hvis man vil mødes under disse betingelser til jul, så skal der altså være plads til det. Det handler ikke om at holde folk afskilt i en sæson, der traditionelt er til sammenkomster og hjerternes fest, men det er at holde Grønland fri fra covid-19. Derfor kan man nu få ombooket sin billet eller få pengene tilbage, hvis man kontakter Air Greenland. Derfor anbefaler vi at kontakte Air Greenland. Og vi arbejder på at skærpe kravene. Det vil vi præsentere i løbet af næste uge. I dag har vi inviteret politimesteren, som vil fortælle lidt om konsekvenserne af, hvis man overtræder restriktionerne. Bjørn, værsgo. Mange tak for det. Jeg vil tale lidt om den del af coronaindsatsen, som er det, der er belagt med bøder, hvis man overtræder det. Som både Naalakkersuisut og landslægen har sagt, så er det overordentligt vigtigt, ud fra et sundhedsmæssigt perspektiv, at man overholder sin karantæne, når man er rejst ind i landet. Men hvis man ikke overholder sin karantæne, så er man også årsag til, at både sundhedsvæsenet og politiet må bruge virkelig store ressourcer på at opspore, hvor har man været, når man har været uden for sit hjem. Og det er de sidste 2 eksempler på folk, der desværre er blevet smittet med corona i Aasiaat. Det er det et eksempel på. Forstået på den måde, at vi havde en situation, som har været kendt i pressen, med en borger, der ikke overholdt sin karantæne, og som vi så har skulle ud og opspore vedkommendes kontakter i alle de dage, hvor vedkommende ikke har overholdt sin karantæne. Det skal holdes op mod det
allernyeste tilfælde, også fra Aasiat, hvor vi har en borger, der har opført sig virkelig ansvarligt og fornuftigt, ankommet med flyet og taget direkte hjem i karantæne, hvor han overholdt sin karantæne. Den ene situation krævede adskillige dages arbejde for rigtig mange politifolk at få håndteret og få inddæmmet kontakterne. Den anden situation, den havde vi klaret på få timer. Men udover den udfordring, vi har som myndigheder i sådan en situation, så skal man også som indrejsende tænke på ens egen pengepunkt, når man vælger at overtræde karantænereglerne. Og i den situation, vi kender fra Aasiat, der tror jeg, det er almindeligt kendt, at der har vi udstedt en bøde på 9.000 kroner til vedkommende for at have overtrådt reglerne vedrørende karantæne. Men der er jo også andre regler, som er underlagt bødeansvar, hvis vi overtræder dem. Her er der for eksempel en del regler for vores forretningsliv og for vores restaurationer, at hvis ikke de overholder reglerne for, hvordan de skal indrette deres forretning, så har de en risiko for at få en bøde. Der oplever vi i politiet et virkelig godt samarbejde med både restaurationsbranchen og forretningerne om de her ting. Men det er ikke altid lige nemt for de forretningsdrivende at få kunderne med på at få overholdt de her regler. Og der vil jeg da godt bede os alle sammen, alle borgere i Grønland, om at hjælpe de erhvervsdrivende med, når vi handler ind, når vi går i byen, og overholde de regler, som restauratørerne, som de erhvervsdrivende, som forretningsindehaverne beder os om at overholde. Det kan jo godt være, at der er regler for, at den erhvervsdrivende for eksempel skal sørge for, at der står håndsprit fremme. Og det overholder de fleste af dem. Men det hjælper jo ikke noget, hvis ikke vi bruger den håndsprit. Og det samme med reglerne for, at den forretningsdrivende skal sørge for, at vi holder god afstand til hinanden, for eksempel i supermarkedet. Det er svært for den forretningsdrivende at være over os kunder hele tiden. Så der har vi også en almindelig medmenneskelig moralsk forpligtelse til at hjælpe den erhvervsdrivende med at holde de her afstandskrav, også i supermarkedet. Og på den måde er jeg ret sikker på, at vi kan komme igennem den periode, vi er i nu, indtil vaccinen er på plads, som Henrik han nævnte, uden de helt store indskrænkninger i vores daglige liv. Vi siger tak til Bjørn og landslagen. Dem har jeg også sagt, at vi alle sammen har et stort ansvar og pligt, for mine handlinger påvirker det andre. Derfor har vi alle sammen pligt og ansvar at følge anbefalingerne. Derfor vil jeg gentage det ord, som er blevet gentaget i flere måneder nu, så at man holder afstand, undgå håndtryk og kram, host ikke i hænderne, hold en høj håndhygiejne, bliv hjemme ved sygdom og lad dig teste for covid-19 ved symptomer. Og det er vigtigt, at du tager ansvaret i sådanne tilfælde. Så det er vigtigt, at vi tager alle sammen ansvar, ikke kun for at beskytte os selv, men også vores familier og særligt vores medborgere i risikogruppen. Det har vi også pligt til at beskytte over for dem. Og det var det, vi havde
Og så går vi over til spørgsmål fra pressen. Så en scene, række hånden først. Tak for jeres præsentation. Og du lagde ud med, at der skal være nogle stramninger i løbet af næste uge. Kan du måske uddybe, hvad vi kan forvente som borgere, som kommer af stramninger? Ja, jeg kan ikke gå i dybden med det, fordi fordi der er stadigvæk fuld undersøgelse af, hvilke muligheder der er med, i det juridiske område. Men lige nu er der undersøgelser omkring, hvilke muligheder der er. Og man kan måske nævne, at der kan være, at vi kan måske komme ud med, at man skal bruge masker. Det skal man måske være klar med på. Med hensyn til juletiden og stramninger, vil jeg spørge om, vil der være flere restriktioner med indrejsende? For det første er hensigten med denne oplæg er, at det individer skal fokusere eller retænke, om det absolut skal tage til Grønland til juletiden. Og i forhold til opstramninger skal vi også være forberedt på yderligere opstramninger, hvis der skulle være flere restriktioner i forhold til indrejsende. Og lige nu er vi fuldt i gang med at undersøge, hvilke muligheder der er i det juridiske område. Og vi ser jo, hvordan det går i de andre byer, og skal vurdere, om det virkelig er nødvendigt med yderligere restriktioner. Jeg har en spørgsmål til landslagen. Du nævnte, at vi er i en meget heldig situation, for det er en succes med en smittespredning i Grønland. Men nu siger naalakkersuisut, at det er gået, det går ikke så godt i Danmark. Kan det overhovedet forsvares at sige det? Hvordan vurderer du som landslagen? Jeg vurderer, at i de seneste måneder har Grønland været i stand til at håndtere det smittepres, der har været fra Danmark. Det er gået godt indtil nu, ved at vi har kontrollen i København, og ved at folk skal gå i karantæne og blive retestet, når de kommer herop. Men hvis vi kommer ud for en situation, hvor der kommer et meget stort ekstra antal rejsende, ja, så er det, vi vil være i en situation, hvor vi bliver betydeligt udfordret, og hvor vi kan risikere at sætte alt over styr og stå med en egentlig epidemi i januar måned. Det vil være frygtelig ærgerligt, måske få måneder før, at der er en vaccine til rådighed, og hvor vi derfor har en mulighed for faktisk at komme igennem alt det her, uden at der sker noget i Grønland. Den chance, den er ikke værd at lade gå forbi. Har haft nogle typiske, meget ofte tilfælde
er hospitalet i Asien forberedt på at behandle så mange, og i forhold til respiratorer er der nok udstyr i Asien. Det er jo lidt tilfældigt, at der har været noget i Aasiat. I Aasiat, der har man det samme, som man har de andre store steder i Grønland. Man vil kunne håndtere syge i et mindre antal, men ligesom alle andre steder i Grønland, vil man skulle flytte alvorligt syge til Nuuk, eller eventuelt ud af landet. Aasiat er fuldt på højde med de andre steder, og har i forbindelse med de aktuelle sager jo også udmærket vist, at al laboratorievirksomheden, som er blevet etableret på kysten, herunder i Aasiat, har fungeret fuldstændig som det skulle. Så ud fra den betragtning har alle planerne virket. Man har gennemført 5-dages testningen, som man skulle. Det nye apparatur virkede. Vi har fået det bekræftet. Vi har fået styr på det. Så jeg er meget tryg ved situationen i Aasiat. Tak. Anna Wangenheim, du nævner i dit oplæg, at man efter ankomst i Grønland skal opholde sig indendøre i 14 dage, selv efter man har fået en negativ test efter de 5 dage er gået, altså en negativ retest. Er det en ny anbefaling? Det er ikke en ny anbefaling. Vi har før hen i tiden sagt, at man skal opholde sig i karantæne i 14 dage, og selv efter 5 dage kan man få symptomer, men det står klart i bekendtgørelsen, at man skal blive retestet efter 5 dage, og efter 5 dage, så kan man gå på arbejde. Men vi har understreget, at der skal være, at vi skal meget være mere påpasselige inden for disse 14 dage. Du nævnte også i starten, at hvis man har symptomer og vi skal blive testet med covid-19, er der tale kun om voksne, eller unge, eller børn og små børn, eller er det skolebørn? Fordi skolebørnene plejer at holde sig ret tæt i klasserne, og det samme med små børn, og kan smitte meget let. Er børnene også medtaget i betænkningen? Man skal måske bedst at præcisere, at man er klar over, hvilke symptomer man kan have, når man har covid-19, og det alt sammen står i landslagens hjemmeside. Det er nun.gl, og hvis man har disse symptomer, uanset om man er børn, eller gammel, eller ung, eller voksen, så synes jeg, at man skal ansøge om at blive testet. Jeg ved ikke, om Henrik har noget at tilføje hertil. Hvis der er nogen, der er syge, uanset om det er voksne eller børn, og det er nogle symptomer, som kan være forårsaget af coronavirus, ja, så skal man henvende sig telefonisk til sundhedsvæsenet, som i hver enkelt tilfælde laver en vurdering af, hvor sandsynligt det er, og dermed også tager stilling til, om det er relevant at teste eller ikke teste. Så man kan ikke på forhånd sige, at bare alle
skal testes, der ringer. Nej, det skal de ikke. Der skal ske en sundhedsfaglig vurdering af, hvem det giver rimelighed. Det er ikke kun symptomerne. Det kan også være at inddrage, om man for eksempel har været i nærheden af rejsende, og selvfølgelig om man selv har været ude at rejse. Det indgår i vurderingen af, om det er relevant at teste eller ej. Jeg har et spørgsmål til politimesteren. Den her coronasituation, har det påvirket hverdagsarbejdet for politiet? Og i forhold til det normale før corona, hvilket billede danner? Viser det, at om folk er mere påpasselige, eller er der mere i forhold til hjemmefester? Og kan du danne et billede, hvordan det ser ud nu i forhold til før? Jeg tror egentlig, at corona har påvirket politiet, som det har påvirket langt de fleste arbejdspladser i Grønland. Som ganske almindelig arbejdsplads har vi jo også måttet tage en masse forholdsregler i forhold til før corona og til i dag. Dem kender I alle sammen. Det er de samme. Vi har selvfølgelig også måttet lave nogle særlige regler og tale med vores medarbejdere om, hvordan håndterer du almindeligt politiarbejde, når du kommer ud til husspektakler og voldssager, hvor du har tæt kontakt med folk. Hvordan undgår vi, eller hvordan sætter vi smitterisikoen ned? Det er sådan nogle interne polititing, der selvfølgelig har påvirket os meget. Og så er der sådan den del af det, der ligesom er mere udadvendt. Der er ingen tvivl om, at coronasituationen har gjort, at vi i politiet har en anden hverdag, end vi havde før corona. Blandt andet fordi, at vi bruger rigtig mange ressourcer på at assistere sundhedsvæsenet i det her med smitteopsporing, planlægning for corona. Vi sidder i stabene sammen med kollegerne i både kommuner og naalakkersuisut og landslægen. Og så der er ingen tvivl om, ressourcemæssigt betyder det også noget for politiet. De ressourcer, vi bruger på det, kunne vi jo strengt taget have brugt på at opklare indbrud i stedet for at sige det meget firkantet. I forhold til fester og sådan nogle ting, der lige bortset fra en kort periode her i Nuuk, hvor der blev lukket for alkoholen, så synes jeg, hvor vi godt kunne se, at antallet af fester privat det faldt, så ser vi ikke sådan i de private fester og husspektakler og sådan nogle ting, der må jeg indrømme, der ser vi ikke de store ændringer i dag i forhold til før corona. Vi oplever til gengæld faktisk et lidt mere stille natteliv. Alt andet lige, så har de begrænsninger, der ligger på vores restaurationer, jo gjort, at de kan lukke lidt færre mennesker ind på restaurationerne. Så uden at jeg sådan her kan stå og vise dig store statistikker, så er det vores fornemmelse, at der faktisk er blevet lidt mere roligt i nattelivet. Vi har i den forbindelse oplevet nogle restaurationsejere, der har udvist virkelig stor lyst til at samarbejde, og vi har faktisk været ret imponeret over den måde, nogle værtshusejere og restaurationsejere har løst problemet med for eksempel at holde styr på, hvor mange mennesker hvornår har jeg nået det lovlige antal, og hvornår skal jeg stoppe, og hvornår skal jeg begynde at lukke nogle mennesker ud igen. Der har vi set mange gode kreative løsninger. Men i det helt store billede, så tror jeg ikke, at vi politimæssigt har fået flere politiopgaver af de almindelige politiopgaver i forbindelse med corona. Nok heller ikke ret mange færre. Det vi virkelig kan mærke, det er alle de ekstra ressourcer, vi faktisk bruger på corona. Og det var også derfor, jeg tillod mig før, da jeg havde ordet, ligesom at forklare, hvad det egentlig gør for politiet, når der er en, der ikke overholder sin karantæne. Det vigtigste, det er selvfølgelig det sundhedsmæssige. Det er der ingen tvivl om. Det er bare også ærgerligt, at vi politimæssigt
nogle gange skal bruge rigtig, rigtig mange ressourcer på noget, vi kunne have undgået. Yes. Det er 2 små spørgsmål i en. Til at starte med, er det i næste uge, eller hvornår kan vi regne med nyt i det her med de skærpede krav? Hvornår der måske kommer nyt om, hvad for nogle krav, der vil blive skærpet? Og vil det allerede være fra nu, at man har mulighed for at få ombyttet sin flybillet hos Air Greenland, hvis man vil vælge at følge den opfordring? Der står i betænkningen, disse gælder stadigvæk i, og dette kan jeg ikke uddybe lige nu. Og for eksempel har jeg allerede nævnt, at der kan forekomme nogle krav til at bære mundbind, og lige nu undersøger vi andre områder, og vi vil invitere pressen igen i forhold til andre ting, og du spurgte omkring lidt om billetter, og for eksempel fra i dag, hvis du har en Dagus-billet til jul, den kan man få refunderet, eller nej, den kan blive ændret uden omkostninger. Og det er noget, der gælder i dag. Men det kan ske ved at kontakte Air Greenland. Spørgsmål til politimesteren. I går så vi, at tilfældet i Asiat har brudt anbefalingerne, og derudover har, selvom det ikke har symptomer, hvis det ikke følger, selvom man ikke har covid-19, kan man få en bøde. Og derudover, hvis værtshusene eller restauratørerne der har været nogle restauratører, som har fået en bøde, fordi det ikke følger anbefalingerne. Vedrørende det første spørgsmål, så er svaret ja. Man kan godt få en bøde for overtrædelse af karantænebestemmelserne, selvom det viser sig, at man tester negativ, og man ikke ender med at have corona. Karantænereglerne er jo netop lavet sådan, at man skal holde sig for sig selv, indtil vi er sikre på, eller næsten sikre på, at man ikke er smittet. Så ligegyldigt, om det viser sig, at du tester negativ eller positiv, hvis du i din 5-dages periode, inden du bliver testet, ikke overholder din karantæne, så får man en bøde. Og det andet spørgsmål, der er svaret nej. Der har ikke været nogen restauratører, der har fået en bøde for overtrædelse af bekendtgørelsen. Der har været en enkelt butiksindehaver, der har fået en større bøde. Det sidste spørgsmål, så tager vi en og så bliver vi færdige. Jeg har bemærket, at i 20. december, dem der vil tage til jul i Grønland, og at det kan nå at blive retestet for at afholde almindelig juletid uden karantæne. Vil det så sige, at det vil så være at bedre, at man ikke tager til jul før 20. december? I forhold til jul. Vi har en strategi fra naalakkersuisut, og formålet
er jo, at Grønland skal være coronafri, og i forhold til 20. december, det skal forstås således, at hvis du er ankommet efter 20. december, så kan du ikke garantere at få en svar fra test. Det er der, hvor vi siger, at man skal planlægge sin julerejse i god tid, og derfor hvis man vil være blandt sin familie, så skal man planlægge sig i god tid. Vi ønsker jo ikke at lave nogle restriktioner mod samlinger, men vi siger, at man planlægger forud for at beskytte samfundet og for at have en god julesamvær. Så er vi færdige med spørgsmålen fra pressen, så skal vi nu afslutte. Tusind tak for seere og ankommende og lyttere, og jeg vil til sidst nævne, at hvis nogle gange ser vi nogle folk, der har mundbind, og jeg vil anbefale, at man smider mundbindene i skraldespanden og ikke overalt. Og det vil sige, hvis du nu er blevet smittet af covid-19 uden at vide det, og hvis du bare smider mundbind over det hele, så kan det være, at et barn tager det og bliver smittet, og det er et ansvar, som vi alle sammen har. Og man kan have et lille pose. Man kan bruge et lille pose for at tage mundbinden i og smide det ud på den måde i skraldespanden. Og der har været nogle enkelte, der har kontaktet myndighederne, hvor folk er bekymrede, fordi folk smider deres mundbind over det hele. Så det synes vi, at det var nødvendigt at sige noget om det. Alle sammen, god weekend. Tak for nu.